Hej, jeg er Tobias, og vi skal springe over noget hop. Og vi springer over 4 mand til sidst. Vi starter med 2, hopper over 4 til sidst. Så hop. Nu kom sådan der. Kom sådan der. Lige meget. Åh! Nej, jeg skal lidt i midten. Læg der. Lidt i midten. Jeg skal lidt i midten. Det er godt, det der! Jeg tager vi 4. Klem jer godt og grundigt sammen. Klem jer godt og grundigt sammen for mig, her. Kom længere ind, han. Længere endnu. Nej. Kom, det er spooky at ligge her, hvor jeg lige er ude på cyklen. Og Julie, 4 personer! Den kommer nu.